Ej, det er en gråstrubelappe. Ser man det? En gråstrubelappedykker i den danske fjord. Meget normalt syn, men alligevel dybt fascinerende. Gråstrubelappedykker er jo et meget fascinerende fugl, der lever i de danske fjorde, have og søer, og jeg ved ikke hvad. Gråstrubelappedykker finder føde på en særdeles mærkværdig måde. Gråstrubelappedykker finder føde på måden ved at dykke ned på bunden og samle alger og skidt og slam og muslinger og jeg ved ikke hvad, så nu lige kan finde rejer og smådyr op. Det gør den med sit specialformede næb, der dog ikke er så specielt alligevel, men er en meget sådan evolutionær udviklingspræget dims. Gråstrubelappedykker finder føden ved helt konkret at gøre sådan her. Ned på bunden af fjorden. Det gør den ofte på en 2 meters dybde, 1,5 meters dybde. Man kan gøre det helt ned til 4. Så dykker den ned, så grabser ting op med munden, og derefter dykker den op igen. Vi fangede så ikke noget af dette forsøg, men vi kan prøve igen. Det gjorde vi heller ikke i dette. Jeg tror, I stopper den her.